Jeg vil gerne her vise, hvordan man kan lave en goodness of fit key test i Maple. Til eksempel her, der betragter vi en fair terning. En fair terning, altså en terning, vi forventer rammer hvert udfald lige mange gange. Til at undersøge, om terningen er fair, så skal vi jo først lave eksperimentet. Jeg har kastet 120 gange med en terning, og jeg har observeret følgende værdier. 30 ettere, 17 toer, 23 treer, 15 firer, 16 femmer og 19 sekser. Så er spørgsmålet, om vi så kan undersøge, om hvorvidt det er en fair terning. I kan jo godt se, at den har jo ikke landet lige mange gange på hver side. Det kan man gøre med en goodness of fit test, det vi også kalder for en tilpasningstest. Inden man laver en key test, så det første vi skal sige, det er, hvad vi vil gerne undersøge, hvad er vores nulhypotese. Nulhypotesen den er her, at vi har en fair terning, altså at hvert udfald forekommer lige ofte. Så skriver vi, at terningen er fair. Når man laver en hypotese, nulhypotese, skal vi også lave en alternativ hypotese. Så bare det modsatte her. Det modsatte er en fair terning, det er en unfair terning, eller en snyde terning. En terning, hvor et eller flere udfaldende farver forekommer oftere end andre. At terningen er en snydeterning. Så har jeg skrevet min nulhypotese og en alternativ hypotese. Det vil sige, at vi undersøger, det er, om den nulhypotese kan passe. Hvis den ikke passer, så må vi antage, at den alternative hypotese passer. Det næste, vi skal have gjort her, det er, at vi skal have fundet ud af, vi har en liste her med de observerede værdier. Nu skal vi finde ud af, hvad bliver de forventede værdier. Hvis det er en snydeterning, kan man kalde dem her sammen. Det giver 120. Hvis det er en fair terning, og vi forventer, at hvert udfald kommer lige mange gange, det er så 120 delt med 6. Det kan vi skrive hele vejen nedad, så 20 alle steder, fordi det må være den forventede. Når vi har gjort det her, så er det vi begynder at regne på den her key test. Når man laver en key test, så er det, at man undersøger, hvorvidt den teststørrelsen, som regnes for den her tabel, har en lavere eller større værdi end den kritiske værdi. Formen for teststørrelsen ser sådan her ud. Det er en sum fra alle observationer, hvor vi tager observeret minus forventet værdi i anden, og dividerer med den forventede værdi. Den kritiske værdi kan vi slå op i sådan en tabel som den her. Man kan også få Maple til at regne det, og det vil jeg vise senere om. Så hvis vi starter med at prøve at regne den her teststørrelse. Så vi skal her og prøve at regne teststørrelsen, så kan vi her kigge i anden, og så kan vi se, at det første observation vi har, der havde vi 30. Så skriver jeg 30 minus de forventede på 20. I anden dividerer med 20. Det var altså første observation 1. Da der stod et sumtegn i vores formel, altså et sum her, det betyder, at vi gør det over alle vores observationer. Hvis vi gør det over den første, så gør vi det også over den anden, den tredje, den fjerde, femte og sjette. Det vil se sådan her ud, når vi er færdige. 23 minus 20, anden og 20 plus 15 minus 20 i anden og 20 plus 16 minus 20 i anden igen over 20, og til sidst selvfølgelig de 19 minus 20 i anden delt med 20. Så får vi her, at teststørrelsen er 8. Så skal vi sammenligne med vores kritiske værdi. Inden vi kan sammenligne med den kritiske værdi, så skal vi kunne bestemme den. Den kritiske værdi har noget med significansniveauet at gøre. Det er det, vi kan læse heroppe. Og så har det frihedsgraderne. Frihedsgraderne har formen antal rækker minus 1 gange antal kolonner minus 1. Hvis vi ser på tabellen her, så er det kun de kolonner og rækker med værdier i. De øverste her er jo en beskrivning af, hvad der er i hver kolonnerne. Og det her er en beskrivning af, hvor mange gange jeg har observeret det udfald. Så det er egentlig kun de her 6 rækker, der har relevant information. Det vil sige, at vi har 2 kolonner og 6 rækker.
Så frihedsgraderne bliver 2 minus 1 gange 6 minus 1. Her får jeg altså 5. Signifikansniveauet, det bliver altid markeret med det græske bogstav alfa. Og som standard, der er den 5%, eller 0,05. Grunden til, at vi bruger det her, det er fordi, så har vi et confidence-niveau på 95%, så er vi ret sikre på, at resultatet er rigtigt. Så vi skal ind og slå 5 og 0,05 op i vores tabel. Så det første, jeg gør, det er, at jeg finder mit signifikans-niveau heroppe. Der står 5, og så går jeg ned i 5. række her, og der står 5 over i venstre side. Det vil sige, at den kritiske værdi den er 11,070. Så C er 11,070. Så er spørgsmålet. Der gælder noget med, når vi forkaster og afkaster vores hypotese. Vi accepterer nulhypotesen, hvis teststørrelsen, den her Kien, er mindre end den kritiske værdi, og vi forkaster nulhypotesen. Det vil sige, at vi ikke tror på nulhypotesen, og hvis ikke vi tror på nulhypotesen, så accepterer vi indirekte den alternative hypotese. Hvis den her teststørrelse er større end den kritiske værdi. Så er spørgsmålet til at starte med, er vi i scenarie 1 herom, eller er vi i scenarie 2? Vi havde en teststørrelse på 8 og en kritisk værdi på 11, så vi er selvfølgelig i scenarie 1, og derved vil vi acceptere vores nulhypotese. Så konklusionen her vil være, at terningen er en fair terning. Og så spørger man, kunne man regne det her uden at tjekke det her, eller tjekke sine resultater igennem? Det kan man selvfølgelig godt. Det kræver, at vi bruger nogle funktioner inde i gympakken. Gympakken er, når du åbner Maple, har de her røde mapper i den startside, så har du et sted af gympakken. Så lad os prøve at undersøge det her. Udregnet med Maple. Okay, hvordan ser det ud at regne de her ting med Maple? Så aktiverer jeg først gympakken. Jeg har været skrive with, så gym stort G. Hvis jeg bare skriver sådan her, så får jeg alle de funktioner, der er inde i gympakken. Jeg har ikke brug for at se, at de alle sammen er der. Så der kolon på bag, så forsvinder det. Den er stadigvæk indlæst. Hvis jeg skal bestemme teststørrelsen, så skal jeg lave nogle rækker med observationer. Så vi laver her en, der hedder observeret værdier. Der havde jeg observeret 30, 17, 23, 15, 16 og 19. Så 30, 17, 23, 15, 16 og 19. Så har jeg her. Så skal jeg også have noget forventet. Og den var bare 20 på alle 6 felter, så den kan jeg huske ud. Så har jeg mine to værdier. Så kan jeg igen få den til at regne teststørrelsen med den, der hedder Ki2 teststørrelse. Det vil lige se. Ki2 teststørrelse. Den skal man observeret og mine forventede værdier. Så fortæller den mig, at den er 8. Og det er jo meget heldigt, for det var også den teststørrelse, vi selv regnede frem til lige før. Jeg kan også få den til at regne den her kritiske værdi for mig. Det kræver, at jeg kender frihedsgraden og mit signifikansniveau. Så den kritiske værdi, den hedder Ki2 kritisk værdi. Hvis ikke man kan huske, hvordan de her funktioner virker, så kan man altid sætte spørgsmålstegn foran og skrive Ki2 kritisk værdi for eksempel. Så får man at vide her, hvad skal man bruge for den her. Der står, den ligger i gympakken, og der står, at du skal give din frihedsgrad et F, og så optional. Det vil sige til kastniveau. Vi kalder for alfa, med 0 og 1. Standarden er 5%. Så fordi jeg gerne vil lave min alfa, den er 5, så behøver jeg faktisk kun at angive mine frihedsgrader. Så får jeg her 11,07. Jeg kunne også godt skrive Ki2 kritisk værdi 5 og så 0,05. Men det vil ikke ændre noget, fordi jeg har valgt standardværdi.
Det var en alternativ måde at gøre det her på. Den sidste måde, man kan gøre det på, det er, at man kan tegne det i en graf. Så siger man, den hedder ki kvadrat, så er det gof sidst. Så giver den de observerede og de forventede værdier, så får vi sådan en graf her. Det, der er specielt på den her, det er, at vi har selve ki-fordelingen, synlighedsfordelingen her. Der, hvor det grå areal stopper, det indikerer, hvor er vores significansniveau. Det er vores kritiske værdi. Det betyder, at det hvide areal under kurven her, det svarer til 95%, og det grå svarer til 5%. Du kan godt se, at den kritiske værdi er lidt over 11, og så står den heroppe. Den stiftede linje her, der rammer 8, svarer til teststørrelsen. Så her kan vi se det visuelt, at hvis den blå stiftede linje ligger inde i det hvide område her, så er den kritiske værdi større end teststørrelsen, og så accepterer den. Det er sådan, man kan ki-test i Mabel.